anden side. Stå foran, Lækker. Stå foran. Over på den anden side. Jeg giver ham lige lidt i underbuksen. Det sagde du godt, det er nu også fedt. Det kan godt skynde jer lidt. Begynder øjnene, jeg synes, det er træls. Nej, jeg tror også bare, jeg holder. Ja, vi havde en pakke af mere, ikke? Ja, nu er der Highland, det for deroppe med det. Ja. Det håber jeg. Og det gør jeg. Nej, det tør jeg ikke, det der. Ej, nej. Det ser godt nok hyggeligt ud, det der. Skal vi lige vaske hovedet, Dennis? Nej, på ikke. Slip ind. Skal lige have mærke? Skal du vaske hovedet? Ja, du får den sgu da hovedet. Du vil da ikke kigge? Nej, kom med. Ja.